Hvis du stopper med at ryge, så får du en kæmpe Gucci-taske. Men der er jo andre ting i livet. Der er jo andre ting. Jeg ved ikke, om der er, Merete. At lære en adfærdsændring er en proces. Mange gange så er det ligesom at lære at cykle. At man skal øve sig, inden man kan det. Så lykkes det ikke i første omgang, kommer I til at ryge, snakke, drikke lidt for meget, jamen så op på hesten igen. Hvis du tænker dine forsøg igennem som værdifulde erfaringer, hvad kan du lære af dem? Jamen du kan lære måske, at du skal ikke have noget i huset. Eller nu nævnte du vold og bestille noget og få hjem. Slet appen simpelthen. Slet appen. Måske. Starten kan være en udfordring, men når først du er igennem starten, og det begynder at blive mere nye vaner, så vil det jo gå nemmere. Når man tager en beslutning om at ændre vaner, så er der nogle tidspunkter, hvor der er medvind på cykelstien, og andre tidspunkter, hvor der ikke er så meget medvind. Det er normalt, at der er noget slinger i valsen. Så det er ikke ensbetydende med, at alt er tabt og verdens undergang og en katastrofe. I sådan en ændringsproces, som den I går i gang med nu, der er det vigtigt, at I belønner jer selv indimellem. Så definer, hvordan I kunne belønne jer. Jeg ser meget det som ikke at vågne op uden tømmer, men som en belønning i sig selv. Men hvis jeg kunne gøre det til noget konkret, så ville det nok være at gå ud og spise på café med en veninde, eller spille noget yngre på at blive bedre til at spille guitar. Jeg tror, jeg vil bruge de penge, som jeg normalt bruger på Volt, og lægge til side, og så købe noget, et stykke tøj, eller et stykke makeup, eller et eller andet, i stedet for til mig selv. Det er alligevel også mange penge, jeg tror, jeg bruger på Volt. Jeg er rigtig god til at genbrugsshoppe på apps på nettet, så jeg tænker, at det vil være en god lille belønning for mig selv, at når jeg har holdt det i måske 3 dage, så kan jeg få lov til at købe én ting på nettet. Ja. Tilbage er jo at ønske jer tillykke med den beslutning, I har truffet om, at I vil ændre på jeres dårlige vaner.